Dags, YouTube-seende mennesker. Velkommen til det allerførste show af Det Sorte Opkog. Da det her jo er show nummer 1 ud af muligt mange flere, vil jeg gribe muligheden, nu hvor jeg aldrig har været en hej til håndboldfaget, til lige at fortælle jer, hvad Det Sorte Opkog er, hvorfor jeg besluttede mig for at lave lige præcis det her, og næsten sidst, men dog mindst, hvad du kan gøre som YouTube-spot-video-seende muligt interesseret fan af mit show, for at promovere det og sprede skinnet fra Det Sorte Opkog. Du undrer dig sikkert over, hvorfor jeg ser sådan lidt gakket ud, men jeg glemte sgu at række mit hår helt, så ja, sådan er det. Til sidst vil jeg gerne bede, selvom jeg egentlig er ateist jo, jeg vil gerne bede alle kommentarskaberne om ikke at skrive, Det Sorte Opkog ikke er særlig intelligent, at jeg er skør, at det er alt for sort, at Det Sorte Opkog stinker, og at jeg taler for meget eller for hurtigt nogle gange. Fordi Det Sorte Opkog virkelig ikke er intelligent på nogen facon overhovedet. Jeg er super tosset og har det fantastisk med det. Hvem den med det så end er. Navnet på showet peger lidt i retning af sort humor, hvis jeg selv skal sige det. Og det gjorde jeg jo lige. Det hedder jo ikke Glittergrottens Museum, vel? Det skal også lige siges, at du har verdens bedste lugtesans, hvis du siger, det stinker. Da dette er en video, og du formodentlig ikke sidder lige foran mig. Og forresten ved jeg udmærket godt, at jeg taler lidt for meget, eller lidt for hurtigt, stort set altid. Ved ikke helt hvorfor. Men nej, det var nok bare mel, hun prøvede i kagen. Så. Nå, tilbage på sporet. Og dog. Tror jeg bliver stående på perronen, så kommer jeg også levende herfra, ikke? Andre folk har næsten altid sagt, din humor er alt for sort, jeg hader dem. Og når jeg så svarer, racisme er altså noget djævelskab, og det kommer du ingen vegne med, bliver de først rigtig sure. Det fik mig til at konversere lidt med mig selv om, hvordan jeg skulle få min virkelig sorte humor ud på en stilet måde. Så skred det ind til handling og øgede min dosis til det dobbelte. Jeg stak selvfølgelig af, så nu var jeg ikke kun en tosse, der snakkede med mig selv. Nu var jeg den skizofrene tosse, der var stukket af fra Koldbøttefabrikken. Ikke særlig fedt overvejet plan. Da jeg flygtede, snublede jeg over YouTube. Så tænkte jeg, fuck, det gjorde en as. Og gik ud som et lys. Pludselig slog det mig. Ej, seriøst altså, jeg blev hamret nogle håndmadder alene, indtil jeg vågnede fra min koma. Lige da jeg vågnede, udbrød jeg højligt. YouTube, det er mig! Lægen gav mig noget beroligende og forsikrede mig om, at jeg ikke var blevet forvandlet til et websted. Selvom jeg egentlig går lidt i troen om, at det ville være pænt grineren at være YouTube, men det ville nok være lidt sjovere at være en pornoside, hvis jeg selv skulle vælge. Og dog. Man har jo ikke nogen kønsorganer, hvis man er et websted. Fuck me. Nej, det kan man jo heller ikke. Nå, anyways. Hvis du gerne vil støtte Det Sorte Opkog, kan du klikke på subscribe. Det koster kun mindre end et halvt sekund af dit liv. Du kan også lade være. Det kan jo tænkes, at du ser meget lys på det hele, og fatter hat af Det Sorte Opkog. At du er bange for, at din hånd falder af ved et klip. Jeg mener klik. Eller at du bare er alt for doven. Jeg har lagt et par links hernede til ansigtsbogen, 80'er-kameraet og den lille blå fugl, i tilfælde af, at du ikke kan se min video. Nå, hvilket vil sige, at du formodentlig er blind, og også vil have en kende svært ved at se noget som helst. Så, ja. Nå, det var alt fra Det Sorte Opkog, show nummer 1. Hold udkig efter toeren, medmindre du virkelig hader røv. Håber vi ses, og have en fortsat sort dag. Hej hej!